Hej, jeg hedder Anders. Jeg hedder Hans Erik. Sammen der laver vi podcasten Kongerækken, en gennemgang af de danske regenter hele vejen tilbage fra Gorm den Gamle og op til Margrethe i dag. Det har vi været rigtig glade for at lave, ikke mindst fordi, at der er utrolig mange lyttere, som har lyttet med, og som også har givet os rigtig mange gode idéer til, hvad vi kunne arbejde videre med. Vi har bare det problem, at vi er ved at leve tør for regenter at lave udsendelser om. Så derfor har vi fået en idé til et nyt projekt. Det skal hedde Kongerækken Appendix, og det vil bestå af 10 ekstra udsendelser med andre nedslag i Danmarks historie. Det kunne for eksempel være Soundkongen, eller Saxo Grammaticus, Pesten i middelalderen, eller Struensees lille statskup helt op i 1700-tallet. Vi har masser af idéer. For at kunne realisere det projekt, så har vi brug for din hjælp. Vi vil forsøge at rejse 50.000 kroner for at kunne lave mere af den historieformidling, som vi står for. Nemlig de her 10 afsnit af Kongerækken Appendix. Så du kan hjælpe os ved at få gang i det her projekt ved at trykke på støtknappen og donere et beløb til os. Det vil vi være utrolig glade for, hvis du har lyst til. Derudover så kan du også gå ind på netudgaven.dk's Facebook-side og skrive i kommentarfeltet, hvad lige netop du har lyst til at høre af ekstra historier om Danmarks historie, og som vi så forhåbentlig vil kunne levere til dig. Så hvis du har lyst til at stifte bekendtskab med mere af de historier, som vi kan bringe på banen i vores podcast, så er det altså bare at donere et beløb, og så komme med et forslag til, hvad vores ekstra udsendelser skal handle om.